Bange, bange på. Hvem der? Britney Spears. Britney Spears hvem? Bange, bange på. Ja, hvem der? Oops, I did it again. Du er joken. Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag er Mika med endnu en gang. Velkommen til Nugget. I dag skal vi lave en lidt anderledes video. Den her video, den er præsenteret og betalt af First Act. Nå, Mika, hvad skal vi så lave i dag? Jo, nu skal I høre. Vi skal spille på ukuleler. Mm. Og det er de der små mini-gitar, som I nok kender, med fire strenge. Og hvad skal vi spille på dem? Vi skal spille Ikke Mere Mælk. Det er løgn, der er ikke mere mælk. Altså, jeg vil sige, at Mika er lidt mere musikalsk, end jeg er, så han skal lige lære mig nogle dejlige akkorder i dag, og så skal vi bare se, om det bliver enkelt. Og det skal være sådan, så jeg skal spille med derude, hvis I har en ukulele. Ja, og vi mangler lige at hente vores ukuleler, så det går vi lige ud og gør, og I kan gøre det samme. I kan købe dem i Toys R Us butikker rundt omkring i Danmark, så lad os bare komme afsted. Vi smutter til Toys R Us. Ja. Vi ses! Hej. Så står vi her i Toys R Us, og vi skal til at finde to First Act ukuleler. Så kom med. Så har jeg fundet ukulelerne, og jeg tænker egentlig bare, at vi tager to stik. Så hvilken nummer skal det være med? Tag den der. Den er hvid, den er flot. Og sende en blå, eller hvad? Ja, og en blå. Og en blå. Okay, så tager vi de her to. Du får lov til at spille med den her lidt mere boyish ukulele, og så får jeg den her ved sommerfugl, okay? For fylen. Skal vi smutte hjem? Ja, lad os smutte hjem og spille på dem her, okay? Okay. Let's go. Hold da op, Mika. Det var da en lang tur, hva'? Hold den op. Men vi fik vores ukuleler. Og de ser sådan her ud. De laver forskellige musikinstrumenter til børn, og det her, det er deres First Act ukulele, som vi har fået fat i her. Woo! Jeg har fået den med The Rockstars on. Den, altså, den er simpelthen for fed. Fantastisk. Og jeg har fået lidt mere piget en med sommerfugl på her. Så kan I se det? Sommerfugl? Nu tænker jeg egentlig bare, at vi skal gå i gang med nogle akkorderne. Og jeg tænker også, at jeg skriver akkorderne over skærmen, sådan, så I også kan følge med derhjemme, hvis I har lyst til at spille med. Godt. Så lad os lige stemme ukulelen. Ja. Og så går vi i gang med at lære Ikke Mere Mælk. Og man kan få tørsvis af apps derude, så man kan stemme dem på. Ja. Vores er bare guitar tune. Så har vi fået stemt ukulelerne, og det lyder jo bare fantastisk. Det skal lige siges, at de måske skal stemmes lidt ofte i starten, men det sætter sig, og så kan man spille på dem. Yes! Nå, lad os spille Ikke Mere Mælk. Jeg tænker, at vi starter med at bare spille normale toner i rappen. Og så, når vi kommer til skålen på bordet, så spiller vi rigtige akkorder. Okay. Og I Ikke Mere Mælk om kødet. Eller? Og I Ikke Mere Mælk om kødet. Den første tone, det er C. Hvilken finger? Og det er den øverste streng, og vi tager 1, 2, 3, 4, 5. bånd. Okay. Og så giver vi slip, og ingen tone. Og det er et G. Og den tredje tone, det er et BB. Og så tager vi anden streng 5. bånd, som er et F. Så vi har de fire toner, C, G, BB og F. Og det lyder sådan her. Og det er, hvis jeg simpelthen gerne spiller for jer nu. Men vi kan den her lyder ikke. 1, 2, 3, 4. Jeg står op. Det bliver en dag. Vi prøver igen. Ikke så hurtigt. 1, 2, 3, 4. Jeg står op. Det bliver en dejlig dag. Klokken den er 7, men det er ingen sag. Og så tænker jeg, at i starten, der spiller jeg de fire toner, imens du rapper. Yep. Og så når vi kommer til skålen på bordet, så spiller vi begge to akkorder og synger det. Okay. Jeg kan overhovedet ikke rappe dem. Det er altså, fint. Okay, 1, 2, 3. Jeg skal lige have teksten frem. Mika, jeg kan ikke. Ja, hvad skal du have det sjovt? Vi laver en duet. Frøderen. Okay, men så starter du med at spille det der. 1, 2, 3, 4. Jeg står op. Det bliver en dejlig dag. Klokken den er 7, men det er ingen sag. Godmorgen, Mika. Kom nu her. Ej, Tobias, bare 5 minutter mere. Bare gas. Jeg er mega frisk. Hold det sandt, og jeg er mega frisk. Kom så Danmark, lad mig hisse. Yeah. 1, 2, 3. Yeah.
Ja, det lyder rigtig godt. Så fik vi styr på den del, så er vi nået til skålen på bordet. Yes. Og der skal vi bruge en C-mol til at starte med. Okay. Og det er den her akkord. Okay, super. Jeg prøver lige. Og nummer to akkord, det er en G-mol, og den lyder sådan her. Ja. Kom med den, du. Ja, ja, du. Ja, ja, ja. Åh, oh, det lyder godt. Ja, ja. Den sidste akkord, det er en F, og den lyder sådan her. Den har jeg taget før. F har jeg taget før. C-mol. G-mol og F. Okay. Okay, er du klar til at høre mig? Ja. Det kommer ikke til at gå lidt langsomt. Okay. Det er fantastisk. Og det er så skålen på bordstykket. Mm. Altså pre-chorus, som man kalder det. Okay. Ja, ja. Og så kommer chorus, altså onkel, som er mælk, mælk, ikke mere mælk, ikke mere mælk, der er ikke mere mælk, nej. Hvilke akkorder skal vi bruge til det stykke, fordi jeg ved det ikke. Der skal vi bruge en C-mol. Den har vi lige taget. Mælk, ikke mere mælk. Ah, den har vi også taget. Hvad hedder den? Det er G-mol. G-mol. Mere mælk. Og tilbage på C-mol. Og så kommer vi ned til F-mol. Der er ikke mere mælk, mælk. BB. Ikke mere mælk. Så nu tænker jeg egentlig bare, at skal vi prøve at tage det hele hjem? Ja. Er vi der, hvor vi kan det? Ja, ja, det kan vi sagtens. Og hvis I har lyst, kan man også bruge den som en fingertrum. Så vi har verset, hvor vi rapper, og så har vi pre-chorus, altså skålen på bordet. Og så har vi omkødet, hvor vi synger mælk, mælk, ikke mere mælk. Og det er de tre dele, vi vælger at øve og spille i den her video. Okay, nu prøver vi at tage den hele igennem. Det skal jo nok komme til at gå. Det kommer til at gå fantastisk. Vi prøver at tage den sådan smooth, men det kommer sikkert til at være nogle pump ind imellem. Fordi jeg kan i hvert fald ikke sådan 100% de akkorder endnu. Okay. 1, 2, 3, 4. Jeg står op. Det bliver en dejlig dag. Klokken den er 7, men det er ingen sag. Godmorgen, Mika. Kom nu her. Ej, Tobias, bare 5 minutter mere. Bare gas. Jeg er mega frisk. Hvor er det sandt, og jeg er mega frisk. Kom så Danmark, lad vi hyse, yeah! 1, 2, 3, yeah! Kaffe og morgen, det kan jeg rigtig godt lide, men det skal da være lejt med mig og mælk i. Jeg er der mere til en god kop te, og det er fordi, jeg synes, at det er havre med kornflæs, guld, korn og fars. Hov, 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 det er det fars. Skål frem, jeg tager din ske. Af for søren, det er en brandvarm te. Skålen på bordet. Og så havregryn en dag. Ja, yeah, sing med, Shishmini. Cornflakes på toppen. Og kanel igennem en te. Oh, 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 oh. Og bær fra haven. Og en enkelt skive af gud. En enkelt skive af gud. Er der noget, du mangler? Se, der løber en skud. Hey, Jasmine, kan du række med mælken? Ja, det skal jo nødvendigt blive tørt. Vi åbner den. Du åbner den. Jeg shaker den. Du shaker den. Det er løgn. Der er ikke mere mælk. Der er ikke mere mælk, nej. Jeg hader, når det sker. Det gør jeg også, Mika. Gør du? Ja. Nå, men det var det. Det var sådan set ikke mere mælk. Jeg håber, I kunne lide den. Husk, I kan købe jeres første akdukulele i en tøjsportsbutik. Woo! Og jeg har også lagt et link ned i beskrivelsesboksen, så I også kan tjekke dem lidt mere ud og se, hvor de kan købes. De er rimelig dejlige at spille på. Og især sådan en starterpack-agtig, sådan, hvis du ikke vil ud og bruge sådan vildt mange 100 kroner på en ukulele første gang, så er det måske meget smart at starte med sådan noget lidt mere basic. Den er dejlig, den er lille, den vejer ikke særlig meget, og den er bare dejlig at have med at gøre, den passer lige i armene. Plus at der står faktisk, at den kan bruges for 4 år af, så sådan, det kan være, at din mindre søskende har brug for en lille ukulele eller et eller andet. Så måske julegave, what? Ja, julegave, woo! Tak fordi I så med. Det var en fornøjelse at lave den her video. Det var det da. Hej! Jamen lad os gøre det, altså. Lad os gøre det, altså. Altså, hvad kan man sige? Jeg kan den her sang. Jeg kan ikke teksten lige her. Jeg kan ikke teksten, det der. Hvad?
1, 2, nu. Det er løgn, der er ikke mere. Jeg synes, vi griner af. Det er forfærdeligt der. Okay. Det er løgn, der er ikke mere. Det er dejligt nu. Jeg åbner den. Nej, men det er ikke nu. Jo, jo. Nej. Jo. Det var nu, du ødelægger det. Det er løgn, der er ikke mere med. Så kan man faktisk også lave en lille prut på den. Prøv her. Det lyder ikke som en prut. Nej, det kan ikke. Prøv her. Woo!